Jeg anbefaler et godt tæppeunderlag til tæpperne. Det er meget vigtigt med et godt tæppeunderlag, og der er rigtig mange tæppeunderlag på markedet. Jeg har researchet markedet og fundet frem til det bedste på nuværende tidspunkt af det, jeg står med her. Tysk produkt, som er latex gummiprodukt. Før i tiden havde vi noget, der hed Robberton. Det var også et rigtig godt produkt. Det var et dansk produkt, men det bliver desværre ikke lavet mere. Der er rigtig mange dårlige underlag på markedet, så det er vigtigt at vælge et godt underlag. Netunderlag og nogle filtunderlag og sådan noget fraråder jeg, fordi de ligger som regel og krøller sammen under tæppet. Så vælg et godt underlag. Står med det her. Bare ring. Som sagt, så anbefaler jeg et godt tæppeunderlag. Et tæppeunderlag som det her er lavet af latex, gummiprodukt. Jeg anbefaler det, fordi at tæppet bliver slidt mindre, når det ligger under tæppet. Og det er stødeabsorberende, og så er det jo også, hvis I ser her. Oh, der er ikke noget tæppeunderlag. Her lægger jeg denne her under. Så har vi et skridsikkert tæppeunderlag. Det er vigtigt. Derfor er det godt at have et godt tæppeunderlag. Ja, når man skal klippe sit tæppeunderlag til, så er der mange, der spørger, jamen, hvor stort skal det være? Hvordan skal jeg måle det? Og det handler om, det er sådan set bare, at tæppeunderlaget det skal dække, kan man sige, mere eller mindre hele tæppet. Så man lægger tæppet og glatter det ud, og så skal man sørge for, at det helst ikke ligger meget mere end en centimeter inden under tæppets kant. Og nogle gange så er tæppet jo skævt, kan man sige, ligesom her. Så skal det være der, hvor det skal, og så klipper man det simpelthen til lige inden under kanten. Så er der nogen, der spørger, jamen nogle gange bliver det beskidt og sådan noget, kan det vaskes? Som udgangspunkt behøver et tæppeunderlag ikke at blive vasket. Det bliver lidt fedtet, men det behøver ikke at blive vasket.